Velkommen til den her video. I dag der skal vi spille med de her terninger. Man slår med terningerne, og så skal man danne en historie ud af de terninger. Er du klar? Ja, jeg er fuldt klar. Godt. Jeg har fået en nøgle og et lyn og en pil og et forstørrelsesglas. En detektiv skal ud, men han skal ud og bruge forstørrelsesglas, og så fandt han en nøgle, han havde let efter, men så da han kom ind, begyndte at lyne og regne med pilen bagefter. Det kunne man godt sige, ja. Jeg har fået en stav med nogle stjerner på, sådan en tryllestav. Og en glad smiley. Og så noget ild. Så har vi en fisk og et dankort, altså sådan en. I ved nok derude. En glad person, altså en smiley. Ja. Eller, har en tryller med tryllestaven, man lige, så der kommer lige pludselig ild. Og så går smiley ind og køber med sit dankort. En fisk, der kan slukke ilden. Det lyder som en god idé. Okay. Hvad har du fået? Jeg har fået en bog. Og så har jeg sgu fået ilden igen. Ja, jeg må sige, jeg håber brandvæsenet kommer. Ja, det håber jeg. Og en pyramide. Og jeg ved ikke, om det er et højhus, eller hvad er det? Ja, det tror jeg. Et højhus, ja. Og hvad er det her? En stjerne, eller sådan noget? Og jeg har i hvert fald fået nogle, jeg ikke har fået før. Jeg har fået et ur. Og så har jeg fået et springvand. Og så har jeg fået en telefon, en gammel telefon. En mand stoppede tiden og læste en bog. Inde i bogen var der, en pyramide og et højhus. Højhuset brændte, og der lå en telefon inde i højhuset. Og så sprang ud i springvandet. Ja, så kom der springvand. Og måtte tage sit liv og blev til en stjerne. Ja. Ja. Jeg synes, det var sjovt, men det var en smule svært. Ja, det var en smule svært, men det var også ret sjovt at finde på de forskellige ting. Men igen, lidt svært at bruge sin fantasi, synes jeg i hvert fald, på de forskellige billeder. Men det er klart en anbefaling. Ja, jeg anbefaler den også til den derude, hvis I ser den. Ja. Jeg tror også, man kan få dem i BogID, faktisk. Men klart anbefaling i hvert fald. Det var alt for nu. Tak for at I så med. Hej. Hej.